må jeg tænke. I decided to go to Asgard because I'm just really undecided about what I want to do with my life, and I was told that here I can find some really solid guidance about what I want to do with my life and just really kind of figure out why I'm here on this earth. So that's why I picked Asgard. Jeg var lige blevet færdig med gymnasiet, så det var lidt om at finde ud af, hvad man ligesom skulle efter, fordi der var så mange valg. Og så føltes det som sådan noget trygt at gå ind i. Også bare det der med, at man er kommet fra et gymnasie, hvor at læring har handlet om karakter, men nu handlede det lidt mere om at forelske sig i at lære igen. Og lære nogle ting, man er interesseret i, frem for hvad der ligesom bliver dikteret ned over en. Jeg har taget på Asgard Højskole, fordi at det her, der er game design linje, som er den linje, jeg har valgt at hoppe mig på. Jeg har altid haft en interesse for spil og for spiludvikling, men aldrig rigtig haft tid til at lave det og prøve det, så det er der mulighed for nu, og det bygger jeg mig super meget med. Right now, my lingua fae is Danish speaking and culture. And so we learn about speaking Danish and also the important aspects of Danish culture as well. So it's a really good mix, but I'm learning a lot, and it's a great program so far. I'm very pleased. For det første så elsker jeg litteratur. Det er noget, jeg brænder for, og synes er rigtig sjovt at kigge på. Og så at kunne dele det med nogen og sådan have undervisning i det og blive bedre til, hvordan man læser litteratur, fordi man gør det helt anderledes, end man for eksempel gør det i skolen, eller man gør det, når man bare sidder og læser det derhjemme. Samtidig så var jeg også interesseret i det der med selv at lære at skrive noget, fordi at det er ikke noget, jeg har gjort mig meget i før, men det var noget, jeg godt kunne tænke mig at blive bedre til. It's been going great. I've really felt really welcomed here. I was pretty nervous about coming here. I thought I wouldn't be welcomed as warmly as I was, and I'm just really glad to be here, and I'm just really glad to be learning Danish and just meeting some awesome people. Og så er der også noget med, altså lærerne, der er meget mere involveret i ens sådan liv, end de har været førhen, og man er meget mere personlig med dem. Og så er undervisningen bygget op på en helt anden måde. Det er meget interessebaseret, og man har meget mere frihed i undervisningen. Den første uge her har været meget programmering, som jeg allerede kunne dele af, men vi er lige begyndt på noget grafik og noget tegning og animationer, og det er jeg knap så god til, så det er fedt at lære noget nyt der. Altså jeg føler jo allerede, at med menneskerne er man blevet virkelig tæt og virkelig hurtigt, så jeg kan næsten kun forvente, at man bliver tættere end det, at det bliver endnu mere som sådan en sammenknyttet familie. Fremfor, altså lige nu er vi bare rigtig, rigtig gode venner allerede, men jeg forestiller mig, at de resten af månederne er gode, så man venner for livet og som en stor familie.